vi med den 7. udsendelse i serien, og denne gang sender vi i farver. Desværre er der af til nogle vandrette striber tværs over skærmen. Det skyldes ikke studie 24 fra Svendborg, som beredvilligt sender for os i aften. Fejlen ligger i antenneanlægget, og det vil blive rettet i morgen. Vi har i aften elever fra Næsby i studiet. Emnet er voksenundervisning. Derefter vil Miljøekspressen underholde, og til sidst har vi sporten med Jens Christian Akker. Jeg vil overlade mikrofonen til forstander Knud Krakke fra Odense Forberedelseskursus, og han vil lede udsendelsen i aften. Værsgo.